Vidste du, at du kan online booke din kommende bil på avnsbjerg.com? Med kun 3 simple steps for 199 kr. Er bilen reserveret til dig i 48 timer. Køber du bilen uden fysisk fremmøde, så kan du booke en videofremvisning, hvor vi går helt tæt på bilen sammen med dig. Ikke desto mindre, så får du 14 dages returret, så kan du prøve bilen hjemme i vanlige rammer. Og ikke mindst, så leverer vi den til dig i hele Danmark, kvit og fri. Hos Avnsbjerg har vi altid over 400 biler på lager. Allerede nu har vi solgt over 500 biler med ledning. Og vi gør det fremragende på Trustpilot med vores over 4.000 anmeldelser. Og har du brug for hjælp til noget af alt det her, så kan du fange os hver dag på online chat fra 8 til 22, og det er os, der sidder bag skærmen. Puh, ja, Morten, der er godt nok mange fordele. Ja, Katrine, det er der. Heldigvis har vi mange, mange flere. Og vi står klar altid til at guide dig. Vi ses.